Mine damer og herrer, Jeg tror, jeg kan bruge det som et springbræt til noget større. det næste store heavy band i Danmark. Der skal være alle 4 elementer i et band, ikke? Der skal både være jord og Insidious Torment! ild og luft og øl. En rød pølse, det er ikke udmærket, altså. Det er der ikke noget med. Det er meget heavy, faktisk. Hvordan det? Rød pølse, det er sgu da heavy, mand. Nej, det er det ikke. Det er sådan noget, jeg lige kan fyre af, hvis det kan de ikke. Insidious Torment. For helvede, vi andre, vi har... Prøv at se OJ for eksempel. Jamen det er fordi, jeg har... Han tager det alvorligt. Jeg har sådan et simpelt image. Det er